Nede i denne her kasse i Rudbjerghallen, der er der 143 brevstemmer. Og Henning Rasmussen, du er valgtilforordnet her. Hvordan er det i forhold til tidligere år? En lille smule mindre, men umiddelbart så ser det ud til, at det har været en god søgning på at få lov at stemme til brevstemmen. Så det ser rigtig godt ud. Ja, og hvordan tror du så stemmeprocenten bliver som helhed? Ja, men jeg tror, den kommer til at ligge en 4-5% højere, end vi normalt har ved et folketingsvalg. Eller ved sidste gang i hvert fald. Ja. Så umiddelbart så vil jeg skyde på, at vi kommer op på en 4-85% som kommer og stemmer. Ja. Den ligger godt nok lidt højt i øjeblikket på grund af det gode vejr, det er grundlovsdagen. Men det kan også være, at det dæmper sig lidt, når folk de skal hjem og grille til aften. Jeg er i hvert fald godt besøgt i øjeblikket i Rudbjerghallen med de to valgbord.